Det her er den virkelighed, der møder brandfolk på arbejde. Og for brandfolk kan det være et spørgsmål om liv eller død, at vide, hvordan en brand udvikler sig i forhold til, hvilke materialer der brænder. Der er mange ting, vi skal tage højde for. Gasflasker og alle de der velkendte ting, som kan eksplodere og lignende. Men nu kommer der nogle nye aspekter ind i byggerierne, som vi ikke er så kendt med her i Danmark. Og den viden er særdeles vigtig, når brandfolk kan opleve brande i huse og lejligheder fra forskellige tidsperioder. De kan brænde meget forskelligt. Derfor har omkring 100 brandfolk fra hele Norden sat hinanden stævne i Danmark for at lære om nye bygningsmaterialer og af hinandens erfaringer. Det er blevet farligere at arbejde som brandmand i dag, fordi at brandene udvikler sig hurtigere. Og de afgiver også nogle flere giftige gasser, som brandmanden skal tage højde for. Bare jeg ikke antænder, det er det værste, der kunne ske her. Ingen teori uden praktiske øvelser, og de nordiske brandfolk er taget på workshop for at diskutere, hvordan forskellige bygningsmaterialer brænder. Den viden, de har fået her omkring brandfysik, den er med til at de kan være mere opmærksomme på, hvad er det for nogle håndtag, de kan skrue på i forbindelse med en god og sikker brandslukning. Brandfolkene gør sig klar til udfordringen med de nye materialer ved at øge deres egen viden. Men de efterlyser også en slags indholdsfortegnelse, så de kan se, hvad husene indeholder, når de kommer frem. Skal man nu absolut bruge de her materialer, jamen så er jeg der som brandmand interesseret i, at bygningen rent faktisk er der. Der kommer en advarsel op på bygningen, sådan så jeg kan tage mine forholdsregler.